Nå, glædelig jul. Ja, glædelig jul. Ja, så skønt ud med håret der. Luk fucking røven! Hvad fanden tænker du på? Du kaster hende i kram og ser en fucking flok pædofile skiderikker, mand! Hvad fanden er det for noget, onkel Frank? Jeg er simpelthen, altså, jeg er så rystet over din uegnethed på alle planer. Som far, som menneske, som alting. Men, vi er færdige. Okay. Vi er kæmpe færdige. Yes. Jamen, ja. Ret mig i røven, mand.